Sådan her opretter sygeplejersken medicin på en borger. Klikker på den lille pille her, håndterer afgiftning, opspringer et lille vindue, tilføjer den nedtrapningsplan. Man kan også tilføje PN-medicin, hvis man vil. Men nu laver vi en nedtrapningsplan. Og vi vælger en kategori på medicinen. Det er noget morfika, og det bliver noget metadon. Og vi siger, at han starter på 100 mg, starter i dag, og vil gerne gå ned morgen og eftermiddag. Og det vil han gerne gøre hver anden dag med 5 mg. Så klikker man her, opret nedtrapningsplanen, og markerer de to felter hele vejen ned igennem her. Og så har du faktisk lavet en nedtrapningsplan på en beboer for 100 mg og ned. 50-50 og ned igennem. Du kan se, at de går ned hver anden dag. Og så ender de hernede med første clean dag, den dato, der så er her, ikke? Man går ud og klikker herude, og man vil kunne se den ordination, vi lige har lavet. Ved at klikke her, og der kan man se de 50 mg morgen og 50 mg aften. Når man udleverer medicinen, så klikker man ganske enkelt. Nu kan jeg lige tage de andre med her også. Og 12 medicinen også der. Så du kan se, at de gemmer automatisk. Så når man giver medicinen, så klikker man af, og så har man givet medicinen til den her borger. Det der vil ske, det er, at den vil blive grøn herude, når systemet registrerer, at medicinen er blevet givet. Hvis man gerne vil se, hvem der har givet det medicin, der lige er blevet udleveret til en borger her, så klikker man herinde, og så har man faktisk hele loggen her. Her kan man se, at det her det er den personale, som lige har givet de 50 mg i den ordination, der var lige før. Så på den måde, så er der altid fuldstændig styr på, hvem der har givet hvad for noget medicin, hvornår og hvad tid. Og det gør det meget nemt at føre regnskab med medicinen.